mine damer og herrer, og velkommen endnu en gang til Kims Corner. Det er mig, der er Kim, og det her, det er stadigvæk corneret. Her skal skægget CC Top ved at rive sig i rockrødderne på Stages. Morten Hansen og company fra Køge gemmer sig bag CC Tops tagskæg på Stages. Pete Burns, CC Top, Whitney Houston, Anne-Katrine Herdoff kan man forlange mere. Muligvis, men ikke før næste uge, samme tid og sted. Kims Corner er tilbage. Smil, det forhøjer ejendomsværdien af din ansigtstræk. Tak for i aften.